Hej, jeg hedder Lis Hartmann og er dyrlæge her på Ballerup Dyreklinik. Jeg overtog Ballerup Dyreklinik i 1997, og i 2003 kom Mads Bo Jensen til. Her på klinikken er vi 2 dyrlæger, 2 veterinærsygeplejersker og 2 veterinærsygeplejerske elever. Vi sætter tryghed, nærhed og kompetence i højsædet. Vi er en lille, effektiv klinik med moderne udstyr. Vi kan derfor lave det meste af det, man ser i dyrlægepraksis. Kommer vi til mere komplicerede sygdomme eller til skadekomster, så samarbejder vi med et større sted med mere udstyr. Vi arbejder i et godt team og med god kommunikation her på klinikken, og derfor vil både du og dit dyr være kendt af os alle. Det mener vi giver tryghed. Hos os vil dyret altid være i centrum.